Watch the breakdown. Velkommen til Breakdown. Jeg har taget den rutinerede Kian Hansen med mig i dag. Vi vil gerne kigge lidt på vores presstrategi i de sidste 3 kampe mod henholdsvis FC Midtjylland, Vejle og sidst mod Aalborg. Det her det er det første klip, som er et klip fra vores kamp mod Midtjylland. Du kan bare lade den køre her, Birk. Og en kamp, hvor vi gerne siger, at vi vil gerne gå næsten mand-mand, 1 til 1. Men selvfølgelig vigtigt, at vi stadig lukker de linjer, som vi skal. Og hvis du stopper den her, Birk, så har vi første situation, hvor det er rigtig vigtigt, at vi er ikke helt tæt i presset. Så det er rigtig vigtigt, at Kamal han sørger for at lukke den centrale bold hernede af, før han går op i pres. Så det er ikke fuldkommen mand-mand. Det er vigtigt, at vi lukker linjen af først, og vi kan Juste til at spille den baglæns, så vi alle sammen kan skubbe holdet op og samle et pres. Så får vi så spillet den tilbage, og Kamal går i et aggressivt pres, og hvis du stopper den her, så er det meget tydeligt at se, at Kamal har lukket linjen, så han ikke kan spille den her ud. Og så står vi egentlig næsten mand-mand på hele banen, kan man sige, klar til at skubbe i pres, hvis han tør at spille bolden. Og så er vi ligesom klar til at lægge et tryk og muligvis erobre bolden fra start af. Og ja, som sagt, så har målmanden 2 muligheder nu. Han kan vælge at prøve at spille en kort aflevering, som måske er lidt satset, eller også kan han slå den lange. Og der er det meget vigtigt, at både Jaxe og jeg er klar henholdsvis her til at falde tilbage og være med til at samle de anden bolde op. Nu vælger han så den korte løsning, hvis du lader den rulle. Og vi sidder tæt i vores pres, og det skaber en rigtig god chance til Rylle. Og så hvis du stopper igen her, Birk, så er det rigtig vigtigt nu, at nu har de bolden igen, men de er stadig under pres. Så det er rigtig vigtigt, at vi har en god generobringsfase. Vi kan se, jeg tror det er Abu herhenne fra, som lige snart han ser, at bolden er foran ham, smutter direkte i pres op her, og prøver at lukke så mange muligheder ned, som vi overhovedet kan, så vi er klar til en eventuel omstilling. Så vælger de så den lange aflevering, og ja, Johan skubber op, falder under med forspillerne, og nu kommer der så noget 50-50 balls, og så her bliver den slået langt, og så stopper der, Birk. Du ruller en lille smule tilbage, tak, til da bolden bliver slået, ja. Så kan vi kigge på Johan her. Den situation, vi har lige her, der er det vi arbejder med, som ja, du måske kan forklare endnu bedre om, ja. Vores forsvarsprincipper. Som forsvarsspiller vil vi helst gerne stå halvvendt. Og det er egentlig, man kan se, at Johan er mere sådan retvendt mod bolden. Hvis man tager Dio eller jeg selv, så er vi mere halvvendt. Og det vil vi egentlig gerne have, alle vores forsvarsspillere er, specielt når vi kan se, at den lange bold begynder at gå. Og hvis du lader den rulle en lille smule, Birk. Og der, hvis vi går en lille smule tilbage igen, den bliver slået fra Scholz. Der skal Johan vende højre om sig selv, i stedet for at tage den lange vej, hvor han højst sandsynligt mister en halv meter på Krejf i den her situation. Nu kommer han så flot tilbage og får reddet den ud. Men vi kunne have hjulpet os selv ved at vende den anden vej og være halvvendt. Klip 2, også fra Midtjylland-kampen, hvor vi ser en genpres-situation, så hvis vi bare lader den køre. Hvor Rygaard, Jaxe, Frese får tvunget spillet bagud. Kamal går på, Abu kommer, Dio har 20 startet, og så stop her. I den situation her, hvor vi er så tæt i presset i de her situationer, så er det ekstremt vigtigt, at vores yderste stopper, kan man sige, går på deres kant vingbak i den her situation. Og hvor vi så skal huske at have skubbet Johan længere over og mig selv længere over. Og derudover er det vigtigt, at vi får Jaxe ned i den position hernede, så de ikke har muligheden for at spille ind, hvis de får lagt af herovre. Og hvis vi lader den køre lidt igen. Og her fortsætter Ulrik i genpresset, hvor Magnus så læser bolden rigtig flot.
og vi får lavet en fremragende genpreskasse. Men det hele starter egentlig med det første pres, vi lægger, og Ulrik gør jobbet færdigt ude på kanten. Og så står vi så tæt i situationen, at det er markant nemmere at læse boldene. Skal jeg bare køre, så kan du byde ind? Ja, frisk. Sådan, mand. Det er en helt ny Kia. Klip nummer 3 er fra vores Vejle-kamp, hvor vi egentlig gerne ville mange af de samme ting som mod Midtjylland. Vi kan starte med det første presklip her, hvis vi lader det rulle. Vi får egentlig gjort det, vi ville, og få dem tvunget tilbage på egen halvdel. Stop her, hvor vi egentlig har fået dem spillet tilbage til deres keeper, og vi er egentlig okay omkring deres spillere. Kamal er på vej heroppe også. Men det, der blev den store udfordring mod Vejle for os, det var det rum herinde og herude. I og med, at vores angriber, kanter, kommer til at være for meget mandsorienteret og gå for bredt i forhold til deres positioner. Hvor vi egentlig bliver drillet ind i de rum her på siden af vores, 8'er, 6'er. Og hvis vi lader den køre lidt igen. Stop. Her har vi egentlig hele overblikket. Fræse har rigtig lang vej ud til deres bak. Og Kamal er meget mandsorienteret på deres ene stopper, og Abu er meget orienteret på deres anden stopper. Og så har vi efterladt et kæmpe rum, og det er et kæmpe rum i det her. Som, ja, ikke? Man kan ikke se ham endnu, men Alan Sousa står heroppe. Og vi havde snakket om, at vi helst skulle gøre banen så lille, og de kunne spille rundt om os. Men hvis vi lader den køre lidt her. Stop. Situationen er, i og med at vi efterlader hele det rum her, så får vores 2 8 og 2 6'er rigtig meget rum og skal dække. Og det gør også, at vi som forsvarsspillere ikke kan gå direkte på manden, før han egentlig har bolden. Da vi spiller ud for principperne, at det er bolden først. Så i den her situation, i og med at Jakob Schoop er retvendt, og Magnus har en central midtbanespiller, og Alan Sousa dropper, arbejder Vejle meget med de modsatrettede løb. Så Alan Sousa dropper ned i det store rum, vi har efterladt. Jeg ved ikke, hvem der er derinde. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men deres midtbanespiller løber dybt. Men hvordan vi så kan løse den, det er, hvis vi går en lille smule tilbage. Vi kan trække Kamal ned, Fræse ind. Så har vi lukket området centralt på banen, og vi tvinger dem til at gå ud, så vi kan trykke fremad, som vi gerne vil, i den måde vi presser på, at vi er fremadrettet. Og hvis vi så går tilbage, her har vi så, ud fra selve forsvarsprincipperne, har vi casen, i og med at Alan Sousa falder ned, og vi skal have styr på rummet og bolden, før at vi ligesom kan gå i presset. Og man kan sige, i den her situation, hvis jeg selv går op i et pres på Sousa, og jeg er sikker på, at jeg ikke kan nå op, så efterlader jeg et kæmpe rum til Vejles midtbanespiller, som højst sandsynligt er noget hurtigere end Magnus Kofod i den her situation. Men det er det, at vi kan ikke gå op og tage rummet ud, før at bolden er der, og vi er sikre på at kunne op i pres. Så den her situation, vi får den ikke løst ret godt, og foran er det måske bedre, at vi bliver i vores kæder og dækker rum, frem for at gå i pres, vi ikke kan nå. Ja, så som I kan se her, så vælger mig og Kian at skifte en lille smule, så jeg går lidt i pres på Sousa, mens Kian vælger at falde. Og han vælger så heldigvis
at lægge en lidt for dyb aflevering, som Peter vågner og når at komme ud til. Men det er som sagt nogle af de ting, der driller os en lille smule i forhold til kampen mod Midtjylland, hvor at Vejle løste de positioner om bagved os en lille smule bedre og kunne spille sig ud vores pres. Så man kan sige, at den lektie, vi lærte af den kamp, var, at vi skal gå højt og ligge trygt, men vi skal stadig være kloge og lukke de rum om bag os, som bliver skabt, når vi går højt. Ja, så til klip nummer 4 for vores kamp mod Aalborg. Og man kan sige, at vores strategi til den her kamp var, at vi vil gerne gå højt igen, men selvfølgelig ikke på alle bekostninger. Vi har selvfølgelig lært nogle lektier for vores Vejle-kamp, så planen var, at vi ville gå højt, når det er muligt. Og hvis ikke vi kunne lykkes med det, ville vi stille os en lille smule længere ned og sørge for, at vi stod kompakt i vores blokke og lukke de passningslinjer ned, som vi kunne, og eventuelt være klar på nogle kontraangreb. Og hvis du lader klippet køre her, Birk. Der var en smutter, skal vi sige det sådan, men OB for Europa bolden, og vi ender lidt i nogle halve positioner her. Vi skal helst have Dio og Tanke længere ned, og så skaber du det her rum, som stopper her, Birk, på ydersiden af vores midtbane. Essentielt vil vi gerne have Dio til at være hernede, og Tanka til at være her, som vi ligesom hjælper både mig og Jaxe hen på midtbanen, fordi der kommer nogle kæmpe rum herude på ydersiden af os, som er utrolig svære at dække til Kusk og Lukas Andersen i første halvleg, og i anden halvleg var det også en Ivar Fossum, der rigtig mange gange faldt ned og fandt de her rum. Og man kan sige, at nogle af de ting, som vi jo har snakket om, det er, at skal vi spille i vores 3-4-3, når vi ved, at de er rigtig dygtige til at finde de rum på siden af vores midtbane, for det er jo der, vi er mest sårbare, når vi spiller den formation. Så enten så skulle vi have skiftet om til en 4-3 og have lidt mere bredde på midtbanen og kunne lukke nogle af de rum bedre ned. Eller også så skulle vi som sagt have haft i den her situation Dio og Tanke en lille smule længere ned, så vi stod med 4 på midtbanen og kunne have lukket de rum en lille smule bedre. Ja, han kommer så ind i mellemrummet her og får slået en bold om bag Kian, der lige snorker lidt. Og så bliver spillet bredt, og de får en stor chance ud af det. Så man kan sige, det er jo nogle af de ting, som vi skal evaluere og tænke lidt over, for vi ved, det er de farligste rum, man kan komme i, det er de halvrum, for der kan man udvikle spillet rigtig meget, og det er selvfølgelig godt OB-spil også, må man sige, men en situation, vi ikke behøver at sætte os selv i. Ja, så til klip nummer 5, også mod Aalborg, og man kan sige, efter den situation, vi lige har set her før, så valgte vi at trække os en lille smule i presset og sørge for, at vi fik lukket af defensivt og så kunne prøve at bygge spillet op, når vi selv fik bolden igen. Så her der ser vi så de lidt lavere positioner. Vi ser Atanka lidt længere nede, og jeg tror det er Kamal over på den anden side, hvor vi er en smule bredere og kan lægge presset bedre. Selvfølgelig skal vi stopper her, Birk. Vigtigt, det vi gerne vil arbejde en lille smule mere med, kan man sige, i det her formation her, det er, at vi stadig er aggressive. Så det vil sige, at i den her situation kan jeg sagtens skubbe en lille smule hårdere op her og lægge et pres. At man kan måske også skubbe en lille smule op her og få lagt et pres, så det ikke bliver for passivt, kan man sige, at stå hernede. Men vi får lukket de linjer, vi skal til deres midtbane, fordi det er som sagt nogle af de her rum herinde, de gerne vil finde. Og her, og der bliver vi lidt tykkere, når vi har Kamal lidt længere nede, Jaxe kan skubbe længere hen, og mig og Atanka, der ligger og dækker linjer herinde. Ja, Birk, du må gerne fast forward en lille smule, tror jeg. De holder fast i bolden i et godt stykke tid og forventer spillet frem og tilbage, men vi står egentlig rigtig fint i kæden, indtil den bold kommer ind her. Du lige stopper den her, Birk. Vi skal selvfølgelig være mere vågne i den her situation. Det er en fin maskeret bold, han får spillet ind. Men først og fremmest kan man jo sige, at vi ligger 2 mand herinde på et meget lille område, som vi helst skal få lukket den aflevering. Men hvis vi så lige kan køre den en lille smule videre her, Birk, ja, så kommer han så igennem her. Men det gode er, at Jaxe her kommer ind på kroppen og får gjort det nemmere for Ivan, som vi ser. Så du lige lader ham få bolden og tage en enkelt berøring, Birk. Her. Der kommer Jaxe ind og får noget kropskontakt, som gør det en del lettere for Ivan her at doble op med Jaxe. Og så skal Johan selvfølgelig være klar på det løb her, Kian her og Daniel her. Og selvfølgelig også Dio på de afleveringer, der er kommet indenom. Men vi får dobblet op her, og
jeg ved ikke, om det er Jax eller Ivan, der får rørt bolden i hvert fald. Men vi får lukket rummene ned og gør det meget svært for dem at bryde igennem kæden. Og får så også erobre bolden efterfølgende. Og så er det så her, at vi skal være klar på de eventuelle omstillinger, der kan ligge. For vi ved, der er utrolig meget plads til en spiller, som f.eks. er Tanka, der har masser af fart i benene, som har en motorvej herude at løbe på. Og selvfølgelig også en Kamal, hvis vi kan få sendt dem afsted. Så det var der lå en masse muligheder i Aalborg-kampen til os, som vi måske skulle have været en lille smule skarpere til at udnytte. Det var en afrunding på vores hvad skal vi kalde, defensive struktur med pres fra de sidste 3 kampe, hvor vi er gået fra et meget, meget højt niveau i Midtjylland-kampen til nogle lidt større udfordringer i Vejle-kampen og til et generelt lavere pres udtryk mod OB. Men det er klart, at vores filosofi i Nordsjælland er, at vi skal op i høj pres og køre fuld damp, gerne over 90 minutter. Og det håber jeg, at vi får at se på søndag mod AGF, at vi er tilbage på vores gamle niveau og inde på Farum Park. Så det glæder vi os til. Så lige Farum Park? Ja, du har vist ikke været her længe nok så. Ej, stor beklagelse over for fansen og alle omkring klubben. Det er selvfølgelig Right to Dream Park. Vi glæder os til at vise os frem igen.